Hej, mit navn er Brian. Du er lige landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg skal ud og køre. Men jeg skal op og lege med min hundeveninde og optage lidt hundevovov. Så jeg tænker, at det her det går ind under det, vi kalder en hundevlog. Jeg har lavet en før, så jeg tænker, at lave lige en mere. Jeg skal op, og så skal jeg have en overnatning derop. Så har jeg taget en dels masse udstyr med, og jeg har planer om at tage mit lys med også. Så jeg skal pakke alt det ned i autobussen, inklusive det, jeg har ude i entré Yvo. Og så er det altså bare ud over stabberen. Og så går turen nord på. Ja. North on E45. Oh yeah. Har vi sagt det før? Ja, det tror jeg nok, vi har. Har vi kørt på E45 før? Ja, det tror jeg nok, vi har. Så er stige sted. Ud og pakke automobus. Så er vi nordpå, og vi er faktisk også landet. Jeg tænkte, der var ikke så meget at se på selve turen. Folk har set køreture. Der var ikke noget fantastisk at vise. E45, det går bare lige ud. Jeg havde ikke noget fantastisk på hjertet at fortælle, så det gjorde jeg bare lige ud. Vi er her. Vi skal ind og filme, men jeg tror ikke, de er hjemme. Så jeg tror lige, vi tager en tur på matriklen. Nå. Mens de er ude at køre, hvilket jeg godt vidste, de var måske, og hvis ikke, så var de nok lige på trapperne. Så tænkte jeg jo sådan set, at jeg kunne lige tage og prøve at flyve lidt med dronen. Fordi prøv at se, jeg har sådan en kæmpe stor græsplæne heroppe med alt det her plads om bag sig. Det er jo, der er jo ikke hus i Emils omkreds. Så det vil da være det helt rigtige sted at lige titte bøge på en lille drone. Får jeg ikke fløjt så meget med den i forvejen jo. Ja, det går da ikke som planlagt, det her. Frygt det nok, jeg ikke kan huske det. Det er jo en tosset fin øvelsesplads, det heroppe. Jeg prøver lige med et andet batteri. Jeg har da jo fløjet et par gange efterhånden, det batteri herovre. Tænd for flyet, tænd for controlleren, par skidtet og send den afsted. Vi prøver igen. Tænd for flyet, tænd for den her, op, ned, og afsted. Og løb, det kan han sgu heller ikke, du. Jeg forventer ikke, de hjemme, for der er ikke vil komme nogen hund spænen op og bjeffet helt vildt. Den ved jo godt, hvor den bor, og den kan høre langt mere, end hvad vi hvor vores øre kan. Så jeg forventer ikke, der er nogen hjemme, men lad os prøve at tage en kigger. Tak. Hej. Jeg hedder Vibeke Sjælrup Riese. Jeg bor i Danmark. Hele mit liv har jeg altid elsket dyr, og jeg har altid elsket at være sammen med dyr. Min store passion, det er at træne dyr af forskellige slags. Hund, kat, hest, fugl, fisk, spækhugger, ulve, delfiner,
skrive, you name it. Jeg har prøvet rigtig mange ting. Det har jeg gjort lige siden jeg var helt lille pige. Min mor, hun har faktisk billede af mig, dengang jeg var helt lille og gik med blæ, hvor vores første hund, den hoppede op og trak i min blæ. Dengang jeg så blev ældre, der forsøgte jeg selvfølgelig forskellige ting for at finde ud af, hvad det egentlig var, jeg gerne ville uddanne mig til. Først så gik jeg i lære som kedelsmed på Aalborg Værft. Så læste jeg til maskintekniker derefter og fandt ud af, at det var spændende, og jeg kunne godt lide det, men dyrene blev ved med at trække i mig. Så gik jeg i lære i Aalborg Zoologisk Have som dyrepasser, og jeg elskede det. Jeg elskede hver eneste minut, hver eneste sekund, jeg var sammen med dyrene. Men jeg ville gerne mere end bare passe dem. Jeg ville ind i hovedet af dem. Jeg ville forstå dem. Jeg ville forstå, hvorfor de reagerede, som de reagerede. Hvad der forskellige påvirkninger gjorde ved dem, og hvorfor det gjorde det ved dem. Så jeg begyndte at læse adfærd og etologi rigtig meget. Og det har jeg brugt en hel masse år på at lære omkring. Så startede jeg Nordjyllands Dyre Adfærdsklinik, hvor jeg så også har i mellemtiden har uddannet mig som dyre adfærdsbehandler og arbejdet med problemdyr. Hvilket så udviklede sig til, at jeg udviklede et system, fordi jeg synes, at jeg manglede noget i forhold til, hvordan folk de havde forståelse for deres dyr. Så jeg udviklede noget, der hedder RPTM, og det står for Race Præventiv Træningsmetode. Det har så hele tiden udviklet sig, lige siden jeg startede, og det bliver ved med at udvikle sig. Og fra at det startede som metode, til det nu er mere eller mindre blevet en livsstil, som stadigvæk udvikler sig. Og den livsstil, den går ud på, at man har kontakt til sig selv, man har kontakt til sine omgivelser, man har respekt for sine omgivelser, dem man vil være sammen med, dem man vil have interaktion med, dem skal man lære at forstå og lære at kommunikere med på det niveau, det enkelte individ er. Når jeg taler med min hund, og jeg samarbejder med min hund, så bruger jeg en kommunikation og et sprog, som han kan forstå. For at kunne gøre det med alle de dyr, man omgås, så er man nødt til at bruge tid og kræfter på at sætte sig ind i, hvordan den enkelte kommunikerer. Den enkelte, eller alle hunde, har et sprog, som de alle sammen bruger, men den enkelte hund har så også sin egen personlige sprog. Så det er ikke nok kun at lære omkring hundes måde at kommunikere på. Man skal også lære om sin egen hunds måde at kommunikere på. På den måde er man nødt til at bruge rigtig meget tid og energi på at omsætte den viden, man har, til også at bruge den i praksis. Så når man læser omkring hundes kommunikation, deres kropssprog, deres ansigtsmimik, så skal man også vide, hvordan man omsætter det til praksis. Det er ikke nok at læse, at når en hund halser, så kan det godt betyde stress. Det kan også betyde rigtig mange andre ting. Og det skal man også vide. Så for at kunne kommunikere ordentligt, så skal man kunne forstå hinanden, og man skal respektere hinanden. Det vil sige, at når nu at hunden den begynder at blive ukoncentreret, fordi man har trænet sammen med den i et stykke tid, så i stedet for at forlange, at den skal fortsætte, så skal man respektere det, den siger. For når en hund bliver ukoncentreret, fordi den har trænet gennem længere tid, så er det fordi, at dens mentale overskud og mentale energi er opbrugt. Den har ikke mere i sig. Så det vil sige, at hvis det skal være behageligt for både hund og ejer eller træner, så er man nødt til at respektere hinanden. Vi vil have, at hunden skal respektere, at den må ikke bide for hårdt, når den bruger sin mund omkring vores hænder. Så skal vi også respektere, når hundens adfærd fortæller os, og den signaler fortæller os, at den er træt, og den er færdig. Hun kan sagtens tvinges til at blive ved med at samarbejde med os. Men så går det fra at være et samarbejde til bare, at den gør noget, som den har fået besked på, fordi den er bange for konsekvenserne, hvis den ikke gør det. Og det er ikke i orden. Det er ikke fair. Det er ikke RPTM. Det er mangel på respekt. Det er mangel på samarbejde. Det er mangel på forståelse. Og så har man heller ikke forståelse for, at det skal være sjovt for både hund og fører. Hvilket er en af vores aller vigtigste regler. Det skal være sjovt for hund og fører. Og det vil sige, at man stopper, når hundens kropssprog fortæller en, at den har fået nok.